Ja, för kvinnor. Ett urinprov. Kärl. Ja. En skall. Urin på skall. Nej. Kärl. Kärl. Som en flaska. Ja. Ja. Problemet är att kvinnor inte har någonting att sikta med. Ja. Är du associerad med Mikael? Du er hans kone. Hustru. Hej. Hej så. Er det dig der, Mikael? Ja. Yeah. Vi er meget interesserede i, hvad det er, I har, hvad det er, I har fundet på. Okay, så fik min fru en urinvægsinfektion. Ja. Så står hun der, og jeg berättar, jag får en sån här liten plastmugg också. Ja. Hon sa, hur funkar det? Nej, så det funkar ju inte. Du kissar ner hela handen och hela muggen. Ja. Så jag gjorde en design utifrån egentligen ett trosskydd. Et trusseindlæg. Ja. Ja. Det bliver sådan et tolkeprogram, ja. Hvor vi dybest set bare står og tolker svenske ting til dansk. Ja, ja, det kommer blive helt nye op, altså. Må vi se? Absolut. Tak. Det var hustruen, ikke? Ja. Hejsa. Det er jo meget personligt, det her på en eller anden måde. Ja, det er det virkelig. Hustruen får en urinvejsinfektion. Ja, kan man sige. Og manden, han tænker, det problem må løses. Ja. Jeg er altså meget spændt. Gud. Den hedder P4-1. Altså? P4-1. P4-1. Det er jo engelsk, no. Ikke sådan en pige, som er en enmands tisseopsamler. Og så sætter, kommer du at vise, hvor man gør? Ja, når man kommer ind på toaletten normalt set, ja, så får man den der lille muggen, som ja, vet. Og ja, då skal man tvätta händerna, og så skal man sätta sig, og så skal man sikta. Og det misslyckas ju ganska ofta. Det rinner ju liksom. Ja, ja, ja. Men med den här lilla finurliga saken, så kan man sätta sig och hålla i den och ja, så kissar man. Yes. Och sen tar man, det är klart att den blir kladdig också. Ja. Men man bryter av den här och så sätter man i pluggen så den inte läcker. Nå, så det är sin inne i den flaska. Nå, jag trodde det låg här. Det går nej, också upp för mig först nu. Ja. Det är ju simpelthen en hygiejnebindsformad ja, flaske. Ja, ja, ja. En god værdinegave. Ja, vi tror. Ja, tak fordi vi måtte komme. Ja, ja, ja. Tis, ja, ja. Tis godt. Ligesom en god popsang fra ja, ABBA, så virker det jo som en indlysende god idé. Ja, ja. Det er altså utrolig forskellig retorikken på svensk og dansk, ikke? Ja. Kissa. Det lyder da altså fuldstændig altså hyggelig, hyggelig, hyggelig løbe ud over marken. Åh, jeg skal lige kisse dig. Ja. Tis! Jamen, det er rigtigt, men det er jo fordi... Det er sådan lidt rockeragtigt, ikke? Tis! Og kisse. Ja, kisse. Jeg ser dog et lille problem med P4-1-navnet. Og det er måske en lille forvikling omkring et andet produkt, der lige har en lignende forkortelse, en PS4, som vores søn har fået. Du ved, der kan jo godt være nogle juleaftener, hvor en, du ved, urin trængende person åbner en sprit ny PlayStation 4, og en 6-årig dreng, der virkelig brænder og ønsker sig en PlayStation 4. Kom ihåg, det der er enter en PS4. Ja, bare for at udrydde alle misforståelser. Vidste du, at Lars Lilholt har lavet et ret fint nummer om Tycho Brahe? Nej. Skal vi høre det? Ja, det tænkte jeg, der kunne være meget oplagt. På en himmel globus fæstner han de stjerner han ser. Universet gør ham helt for stumme. Tycho Brahe, den korte tid vi har. Jeg lugter kætterbål, ikke så langt herfra. Og du er forud for den korte tid vi har. Den korte tid vi har. Tycho Brahe. Nu prøver jeg bare i det udvikle. Lars Lilholt kan jo bare tage rundt og så lave en sang om alle opfindelser. Ja, det kunne han i hvert fald. Nej, nulevende opfinder ville kunne få Lars Lilholt ud. Men han kunne da komme ud til Michael og Birgitta. Kunne med den lille P4-1, det er slut med tis på hånden. Det er en super god idé, Jan Gindberg. Jeg kan se et album, og jeg kan se en, du ved... Absolut let opfindelse. Absolut. Så kører den fest remix. P4-1, ikke med at tis på hånden. Og kvinder glæder sig, urinprøven bliver en lejr, du er forud for... Ej, det kan noget. ...tid vi har, en kort tid vi har. P4-1.